Altså, pavillonen er jo blevet flere ting. Det er jo blevet en bygningsstruktur i så meget plast som muligt for at demonstrere, at man kan bygge let og nøjsomt med plast på en måde, som folk ikke typisk forbinder plast med. Her der har vi brugt nogle glasfiberprofiler til at bygge nogle strukturer, som man lige så godt kunne have brugt til alle mulige forskellige ting, man vil opnå i et givet byggeri. Plasten er rigtig, rigtig holdbar. Hvis det er inde i et byggeri, så har du en meget, meget lang levetid på byggeriet. Og det vil sige, den CO2-belastning, du har ved at bygge det ind, det får du tilbage over en meget, meget lang levetid. Vores egen arkitekt Mikkel, han har jo selv fået øjnene op for materialets muligheder på mange måder. Vores pavilloner, vi har været the black sheep, ikke? Det sorte får i flokken, fordi der er en forudantagethed omkring, hvad det er, plast står for. Plasten er jo ret speciel i forhold til mange andre materialetyper, fordi den har en transformerbarhed, som er helt ekstrem. Så det etablerer nogle muligheder, som mange andre materialer faktisk ikke kan hamle op med. Jeg har fået lidt et andet synspunkt på plastik, fordi førhen så tænkte jeg sådan, ja, plastik det er dårligt for klimaet, og det udleder rigtig meget CO2, men så fik jeg at vide faktisk, at i det store regnestykke, så er det faktisk ikke det, der udgiver mest CO2, men der er måske andre materialer, der gør. Man har et mere positivt syn på plast, og nu er jeg også helt klart mere åben for, at man kan bruge plast flere steder, end jeg var før. This pavilion really shows and highlights, the longevity of plastic as a material and, how we can actually use this for a very long period of time. Jeg synes, et af de særligt spændende øjeblik var, at vi fik lov til at støbe vores egne solbriller helt fra bunden. Det var virkelig spændende at få lov til at gøre det selv og se, hvordan det fungerer. Det øjeblik, at vi beslutter os for at arbejde med plast, så har vi allerede en debat kørende. Jeg hæfter mig meget ved, at hele pavillonen og udstillingen faktisk er et offentligt rum. Fordi det viser en meget genuin vilje til, at man vil gøre diskussionen offentlig. Hvis man kigger på, hvad fremtidens behov er inden for byggeri, så er det jo noget med, at man skal jo nærmest bygge fuldstændig af genanvendte materialer med grøn strøm, og man skal ned i areal. Så jeg tror, at der bliver bygget mange boliger af plast i fremtiden.